Oscar Pettiford, som boede her i København tilbage i slutningen af 50'erne, flyttede hertil i 1958 og døde også her i 1960 og er begravet på Frederiksberg Ældre Kirkegård. Og han var en af de allerstørste bassister, kontrabassister, verden har set. Så det var jo, betød jo rigtig meget for dansk jazz, da han flyttede hertil. Og har også betydet meget for os bassister, der er kommet efter ham her i Danmark. Og derfor vil vi gerne hylde ham ved at spille hans nummer Trigger Tension. Det kommer her. Thank you.
Tak skal I have. Det var altså Trigger Tism. Giv en ekstra hånd til Snorkirk. Ja, det er en trigger-tism.